Jeg har tit hørt om Aalborg Karneval, men jeg har aldrig været til det. Ikke før nu i hvert fald. Jeg blev inviteret med på en af vognene, som skulle køre gennem byen, og senere på Snavshold, som så skulle optræde. Her er en kort video, hvad der skete. Fucking jump!